IF. Ja, der var en unge. Kværkeby. I en tid, hvor mindre byer og landsbyer kæmper med at tiltrække og fastholde indbyggere, er Kværkeby IF blevet en central del af Kværkebys identitet. En idrætsforening, der drives af frivillige ildsjæle. Selvom Kværkeby ikke er den største klub, målt på medlemmer eller niveau, er det alligevel en imponerende tiltrækning af medlemmer fra hele kommunen. Især i deres fodboldafdeling, hvor man i efteråret havde 5 her seniorerne, er det lykkedes at lave flere hold i den laveste række. En blanding af helt unge og voksne, der kunne spille Old Boys, valgte man at blande kortene, så i stedet for 2 lukkede hold, så blev det endnu flere hold med fokus på fællesskab, der kunne vokse på tværs af alder, niveau og baggrund. Netop fællesskabet er styrken, en kultur, som gives videre fra generation til generation. Også børne- og ungdomshold har en særlig tiltrækningskraft i Kværkeby. Spillere, der starter sent, måske ikke har haft succes andre steder, og ikke er faldet til, søger med Kværkeby og får trygge rammer. Her søger man fællesskabet i fodbolden og finder trygge rammer, skabt i en klub, hvor fællesskab og nærvær prioriteres højt. Og selvom Kværkeby er meget lokalt forankret, tiltrækker det spillere fra hele kommunen. Formand Dorte Kuben og hendes korps af frivillige fortjener at få en økonomisk indsprøjtning, så der kan komme endnu flere idéer og nye initiativer ud til deres medlemmer. En velfortjent hyldest skal de have. Tillykke. Tusind tak til Trelleborgfonden for denne virkelig flotte pris. Tak til Sydbank, tak til Henrik, og tak til udvalgskomiteen for at se os i Kværkeby IF. Kværkeby IF er en af de ældste foreninger på Sjælland. Vi blev stiftet i 1867, så vi holder os måske meget godt i vores alder. At vinde denne årets idrætspris betyder rigtig meget for os som forening, for vores medlemmer, for vores store korps af frivillige trænere og medlemmer af udvalg, bestyrelsen, og selvfølgelig også for mig som formand. Jeg er da mega stolt over at få lov at bære den her pris hjem til hele klubben. I Kværkeby IF kan vi noget særligt. Noget udefinerbart. Noget, der er svært at sætte ord på. Men noget, man føler, og noget, man mærker og bemærker. Vi får ofte spørgsmålet: hvad er det, I kan? Hvad er det, I gør? Hvad er det med jer i Kværkeby IF? Vi ved det ikke helt. Vi ved ikke helt, hvad vi skal svare, for vi synes jo ikke, at vi gør noget særligt. Og dog, så gør vi alt for at sikre os, at det er noget ganske særligt i Kværkeby. Lad mig lige kort forklare. Vi bygger på fællesskab, frirum, nærhed og synlighed. Vi bestræber os meget for, at alle skal have mulighed for at være del af en aktivt fællesskab. Derfor har vi også lavt kontingent, og vi bruger tid og kræfter og empati på at hjælpe dem, der måske ikke har økonomi til det. Selvom Kværkeby er en lille klub, så tiltrækker vi mange medlemmer fra hele kommunen. Gyrsting, Nordrup, Ringsted, Ørslev, Lystrup, Virsted, mange flere. Børn som voksne, fodbold som tennis og badminton. Hvis de har glæden for sporten, så har vi rammerne og et varmt velkommen. Det er ikke så meget, hvor man kommer fra, men at vi har noget sammen. Vi skaber fællesskab på tværs af vores årgange, vi brobygger og vi hygger os. Vi holder sociale arrangementer,
som fællesspisninger efter træning, hvor hele holdet er inviteret ind sammen med deres familie. Og så har vi bedsteforældredage. Alt sammen i vores skønne klubhus. Det ser måske lidt gammeldags og lidt slidt ud ved første øjekast, men det er så meget mere end det. Noget af det bedste ved vores klubhus, det er tutten. Det er et sted, hvor man kan blande slik. Ikke længere for 5 eller 10 øre, men for en 50 øre eller en krone. Og her står Jytte. Hver eneste dag, som hun har gjort i de sidste 39 år. Mange af vores medlemmer tror faktisk, det mest seriøste, de tror faktisk, Jytte hun bor inde i tutten. Vi tager på træningslejre og ture med vores fodboldhold, og altid flere årgange sammen. Og det skaber nemlig et stærkt fællesskab og giver livslange venskaber. Når vi afslutter fodboldsæsonen, så får alle børnene en stor, flot pokal i ægte børneguld med mærket KIF Stjerne. Vores klub er drevet af frivillige kræfter, med lyst og engagement til at gøre en forskel for både nuværende og kommende medlemmer. Vi har gang i mange spændende initiativer, og vi glæder os helt vildt til sommer, hvor vi skal præsentere jer for noget nyt. Vi har netop haft generalforsamling, og der kunne vi for første gang i mange år præstere et kampvalg. Og herefter kunne vi blive velkommen til 3 nye medlemmer i vores hovedbestyrelse. Vi løfter i flok, opgaverne bliver løst, og folk møder op på arbejdsdagen. Tennis gør klar til standardrejsning, og seniorfodboldholdene, de dukker op, klipper hæk, maler bænke og samler nye mål inden sæsonstarten og hygger sig i fællesskabet. Og lige præcis fællesskabet, det er styrken hos os. En kultur, som vi er blevet givet videre generation til generation. Vi mærker det indeni. Det kommer som en brusen. Det kommer ud gennem blodet. Det er KIF-ånden. Og som den gamle Kværkeby-vals, den siger, selvom du ikke har verdensløb, så er der dejligt i Kværkeby. Tusind tak. Skal vi give prismoderen en kæmpe hånd?